religion og en masse ting, men med vampyrer som sådan et underholdende indslag. Men hvor fra? I Sydkorea. Fra Sydkorea. I Egypten? Nej, vi så i biografen. Ikke fotografere. Jeg eksperimenterer. Nogle gange de producerer det dejlige film. Jamen, de har lavet ret mange gode film. Jeg plejer at læse det. Først var det ham, og så nu dig. Jeg tror, det var 80 eller sådan noget. Meget interessante film. Hvad har I set af rigtig gode japanske film, som I kan anbefale for nylig? Det er fordi, der er både ude herinde. I seneste tider. Nej, det gør det ikke. Jeg kan aldrig huske mere titlerne. Altså. Ja. Nu blænder du mig. I filmene, gode film. Der er mange af det er interessante film. Hvad er det dog dejligt at få sådan en fin legetøj? Har du spillet min video på? Ja, det er det.